Det har været rigtig godt. Jeg er så glad for at gå her. Helt vildt. En rigtig, rigtig god start på noget, som jeg synes virkede enormt uoverskueligt dengang. Det gav rigtig, rigtig meget, og det er noget, som stadigvæk hænger ved. Jeg bruger utrolig ofte, så bruger jeg filosofien og psykologien, når jeg er her, og det er jo noget, jeg har blevet se af. Jeg er faktisk frisør, men kunne ikke være det, så blive ved med det. Så skulle jeg finde på noget andet, og så vil jeg rigtig gerne være pædagog. Jeg er helt sikker på, at jeg skal være pædagog, men om jeg skal være det med børn, eller hvordan og hvorledes, det ved jeg ikke endnu. På de her hold er det vigtigt for mig som lærer, at netop den her motivation for fagene, at de ved, det er vigtigt at få det faglige ind samtidig med, at ingen undervisning er god, hvis det ikke er en god atmosfære på holdene. Så det der med at komme i gang med at læse igen, jeg synes, det er vildt spændende. Og det er altså nogle kanon gode lærere, altså det synes jeg. Det er en god måde, man lærer tingene på. Det er super godt. Altså, vi lærer rigtig meget. Men altså, jeg vil sige, jeg havde det rigtig, rigtig godt i min klasse. Jeg synes, vi havde et enormt godt socialt fællesskab og netværk. Jeg har lært mange super søde mennesker at kende og sådan noget, og det er fedt. Altså, jeg kom jo ikke her for at få venner, hvis man kan sige det sådan, men det er bare en ekstra bonus, at jeg har fået det. Der er virkelig meget fokus på os, føler jeg. Jeg føler, at vi har 100% støtte fra lærerne af. Vi er mere lige som undervisere og kursister, fordi at aldersniveauet er højere, end det er på så mange andre undervisningsinstitutioner. Og det har også en betydning for undervisningen. Der var sådan en generelt god stemning, at man kunne have lov til at være der, som man nu var, ikke? Og der var ikke nogen, der kiggede skævt til dig. Vi oplever ikke mobning, vi oplever ikke, at folk stopper på grund af, at der er en dårlig atmosfære. Her er generelt en god atmosfære, og holdene virker til at have det rigtig godt med hinanden. Når jeg er færdig her, så skal jeg videre.